Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg vise dig, hvordan din Linux-computer og hvorfor din Linux-computer er stadigvæk langsom. Selvom du har opgraderet til Linux, og det kører super fint, men lad os sige, at du skal åbne Google op, og det tager så lang tid. Jeg kender det. Så jeg vil vise dig i dag, hvorfor at det tager så lang tid. Eller du skal starte computeren op, og så tager det altså også bare lang tid. Eller hvis du skal åbne Google, så kører det alligevel langsomt. Det er typisk et problem for din harddisk og RAM måske også. Så opgraderer jeg både mit RAM og mit harddrive. Og harddrivet, det putter jeg simpelthen SSD i stedet for en SATA SSD i. Og SATA, det er bare firkantet SSD, kan man vel kalde det. Også ligesom harddrivet. Og den er cirka 1000 gange hurtigere end normal harddrive. Så det er sådan set det, vi skal i gang med. Jamen, og nu skal vi til at kigge på computeren. Det her, det er min gamle HP, som I har set i en af mine tidlige videoer. Hvis vi bare lige kan flippe den rundt. Og i den her computer, der er den lavet så smart, at den faktisk er så nem at åbne. Normalt, der skal du nok have en lille skruetrækker. Jeg har lidt forskelligt her. Altså, den her den er rigtig god, fordi der er magnetisk i, så hvis du skruer op, så ryger det ikke ud over det hele. Den er super dejlig. Men den her, min computer, HP her, den er så nem at opgradere, at det er næsten lige før, det er for nemt. Du tager den sådan set bare lige sådan her, og så kan du egentlig bare trække den der tilbage, og så kan du hive den her ud. Og så nemt er det. Whoopty. Og så kan vi bare lige lægge den til side. Så her i min computer, der har jeg nogle forskellige ting. Jeg har CPU'en, jeg har min RAM, og så har jeg selvfølgelig harddrivet. Og på den måde, du vil skifte dit harddrive på, det viser jeg dig. Du skruer sådan set bare det ud. Det er så simpelt. Det var en skrue. Sådan der. Lyst til. Det her, det er faktisk min SSD. Min nye SSD, jeg har puttet i. Det er ikke et harddrive længere. Den har jeg puttet i. Og man kan jo mærke på vægten, den vejer ingenting forskel til et harddrive. Og jeg har allerede skiftet det. Så det er super. Og den kører meget, meget bedre nu med den her nemlig. Og den er jo som sagt 1000 gange hurtigere. Så det er rigtig godt at investere i. Men i den her er der faktisk sådan en plastikdims i. Det er ikke normalt, det er kun i HP-computere. Der sidder sådan en lille oveni, man kan tage af, som man kan hive af. Det er kun i den her. Du kan se, whoopty, der er den. Normalt så sidder den kun sådan der inde i. Men ja. Og så kan man bare lige, whoopty, sådan der. Det er sådan, den kan sidde sådan klik ind i. Men det er kun på den her computer. Er værd at se det indtil videre. Men ja. Og så skruer du egentlig bare den på. Og så ind i den her. Der er nogle gange sådan et metal her. Det skal du nok lige skrue af. Og så sætte den nye SSD på. Det vil være en rigtig super idé. Ja, fordi ja. Ellers kan den godt rasle lidt rundt. Og hvordan du installerer dit RAM. Jamen så har du dit RAM her. Og hvordan du tager det ud, der kan du enten tage ud i siderne her, og så tage ud af til siden den her vej. Eller så kan du, ja, sådan cirka på en af siderne, eller begge sider på en gang. Det er lidt lige meget. Så tager du faktisk bare dit nye RAM, og så stille og roligt putter det ind i her, sådan opad. Det lyder lidt mærkeligt, men det skal opad. Og så putter du nedad. Yes, det er sådan du gør. Og du skal passe meget på med, du skal finde ud af, hvilke versioner du har. Fordi det her RAM, det er en DDR3. Og det er lidt ligesom, der er kommet ny iPhone 15. Altså, det er sådan noget, det er bare nye generationer og sådan noget. Lige nu kører vi i DDR5. Det er det nyeste lige nu. Og det her, den er jo 10 år gammel, så det her, det er DDR3. Og så skal du huske at kigge efter, det her, det hedder noget specielt nemlig. Det er noget specielt RAM, det er ikke bare en normal DDR. Det skal du også ind og undersøge, hvilken en der passer perfekt til din laptop.
Det er forskelligt, og det hedder en M.2 slot, den her faktisk. Der er i her, den her, hvor du putter det i. Så hvis du ser det på normalt andre steder, hvor man kan købe det, så passer den i hvert fald i. Så du skal kigge mange efter ting, når du køber det her RAM. Og harddisken, den er meget, meget nemmere at kigge efter, fordi der passer alt næsten sammen. Der skal du ikke undersøge så meget. Måske undersøge, hvor hurtigt den er. Har din SSD. Det er en rigtig god idé at gøre. Og det vil helt klart anbefale, at du skal tjekke, hvor hurtigt den er og alt sådan noget. Hvor god kvalitet. Faktisk, før havde jeg den her højttaler i her til at sidde lige her. Og den har jeg taget ud, fordi den er meget dårlig. Der er skræt dårligt i den. Du kan ikke høre noget særlig godt, og ja. Så derfor faktisk fra en anden computer, jeg har til at ligge, så har jeg faktisk bare taget den her højttaler her, og det er surround sound i den faktisk. Så har jeg faktisk bare fundet ud af, at den faktisk kan passe perfekt ned i. Den kan du bare putte i. Vupti. Og hvis du har også noget til at ligge, så åbn det. Prøv at se, om du kan overføre noget derfra. Så har du faktisk surround sound. Så nu kan du game og alt muligt. Det kommer også en ny video op af, hvordan at man kan game på den og sådan noget. Det er super, super fedt. Altså, så bruger jeg faktisk den her højttaler, fordi den er super, super god til at game med, fordi der kan du ligesom høre rundt omkring meget, meget bedre end den anden der. Det er jo helt umuligt. Den her der er meget surround sound på, der er i hvert fald forskel til den anden. Jamen, tusind tak fordi du så med den her video. Vi ses!